hvis de sætter dem her. Vær venlig at klargøre patienten til stuegangen. Det vil sige rens såret, som jeg har lært dem. Læg steril kompres på. Vask patienten og ifør hende en ren patientskjorte. Ja, frøken Madsen. Løsner vi lige deres Jeg vil gerne have lov at vaske mig selv. Jeg ved godt, det gør ondt, men jeg lover dem, vi skal nok være forsigtige. Jeg kan sagtens vaske mig selv. Fint. Det kan vi desværre ikke give dem lov til. Bare rolig. Vil de ikke godt være søde og lade mig være i fred? Hvad foregår der? Patienten vil ikke vaskes. Vil ikke. Tror de, vi har hele dagen? Jamen, så må de tage hårdere fat. Hun skal gøres klar, så overlægen kan tilse hende. Ja. Vil du være sød? Nej! Se, hvis de giver mig hænderne her. Det bliver lidt. De klarer det så fint. Ja, kom. Nå, det er sådan en. Ja, man ligger jo, som man har ret.